I det her forsøg, der har en frivillig person fået indsprøjtet 650 mg acetylsalicylsyre ind i blodet, og derefter så har man taget de her blodprøver med nogle minutters mellemrum, og så har man analyseret blodet for acetylsalicylsyre. Og herefter så har man så beregnet koncentrationen af acetylsalicylsyren i blodet, og det her det angives så i millimol per liter. Og disse beregninger de så er blevet indsat som målepunkter i de grafer, som vi ser her, som senere kan forklares på. I tegningen ses to kurver for to kurver. Den ene kurve er en kurve for koncentrationen af acetylsalicylsyre i blodet, og den anden er en kurve for koncentrationen af salicylsyre i blodet. Jeg vil nu fortælle noget om kurven for acetylsalicylsyre. Kurven ligner en eksponentiel aftagende forløb. Men hvis man laver en eksponentiel regression på hele forløbet, så vil man se, at R2-værdien ikke er særlig høj. Derfor har vi opdelt kurven i to intervaller, nemlig det første her og det andet her. Udtrykket for det første interval vil være y er lige med 0,51 gange e opløftet i minus 0,122 gange x. Og hvis man så kigger på det andet interval, det er hernede, så vil udtrykket være, som vi kan se hernede, y er lige med 0,12 gange e opløftet i minus 0,037 gange x. Hvis man skal forklare det her på en kemisk måde, så vil man sige, den aktuelle koncentration af acetylsalicylsyre er lige med startkoncentrationen af acetylsalicylsyre gange e opløftet i minus hastighedskonstanten gange tiden t. Når man har bagefter man har lavet denne kurve, kan vi så, eller bagefter man har fundet k, kan vi så også finde halveringstiden, som er den tid det tager for startkoncentrationen at blive halveret. Den kan man finde med formlen halveringstid lige med ln til 2 divideret med k, hvor at k er hastighedskonstanten, så halveringstiden er afhængig af hastighedskonstanten. På den anden kurve heroppe forklarer det koncentrationen af salicylsyre i blodet, som bliver dannet ved et effektivt enzym, og de spalter esterbindingen. Og her er det så lykkedes at isolere de såkaldte esteraser fra blodet og vise, at det fremmer esterhydrolysen. Og dermed så er det også sikkert, at acetylsalicylsyren med hjælp af de her esteraser, de hurtigt omdannes til det her salicylsyre ved hydrolyse, som er når molekyler de fraspaltes ved tilsætning af vand. Og det betyder så også, at salicylsyren, som er heroppe, den er afhængig af acetylsalicylsyren, som er hernede. Og det giver fin mening, for når man kigger på grafen, så kan man se, at salicylsyre, at når det bliver dannet, så falder koncentrationen af acetylsalicylsyre også. Og efter et stykke tid, så begynder salicylsyren også at falde.